Morsgaard, nu stiller jeg lige et spørgsmål. Hvor skal du hen nu? Hvordan ser du ud i helt tilstand? Hvor skal du hen nu? Nu skal vi på skiferie. Vi skal på skiferie, siger han. Og jeg vil gerne lige kigge op og ned. Ja, der er ikke et stykke brudt lægemstil. Det er der ikke. Og nu står datoen jo her i søgefeltet, fordi det har jeg jo indstillet. Men det gør det så ikke lige. Men jeg har ellers indstillet alt det der. Men ellers så er det altså den 17. februar, og klokken den er 6:55 om aftenen. Hvad laver I så? Og vi er på vej ud af døren. Vi har pakket, og vi har husket det hele. Det tror vi på. Og har vi ikke det, så finder vi ud af det senere. Har jeg min toilettaske med? Ja, jeg har min toilettaske med. Jeg siger... Ja, klokken er 6. Vi holder hernede i München. Det fryser 9 grader udenfor. Morsgaard ligger også over. Det kan man tydeligt se. Det ligner noget, der er løgn. Han fryser. Jeg fryser. Spørgsmålet står tilbage. Hvad laver vi her? 9 graders frost. Motoren kan ikke holde varmen. Den er cirka 40 grader varm. Den har været startet i cirka en time. Turberne vil ned og stå på ski. Vi ses dernede. Lige præcis. Ja, vi optager jo lige igen. Og GPS'en den har jo lidt os en helt anden vej, end vi er vant til her. Så vi er sådan lidt ude på ukendt overdrev, men det ser fint ud hernede. Lige nu kigger op her, så kan vi jo se, at vejret det er jo bare superb. Og Morsgaard, han er fører af køretøjet. Og det nyder han. Og det er jo snevejr. Om 250 meter, kør ind i rundkørsel, og derefter tag tredje til højre. Ja, og Margrethe, hun ser jo også snakker med en gang imellem. Prøv lige at se det bjerg der. Kan vi se det? Jeg ved ikke, om det ikke kan filme det. Kør ind i rundkørsel, og lige nu ser det ikke ud, som om det filmer noget som helst. til højre. Så slukker vi bare igen. Ja, vi holder lige en tissepause. Vi er i nærheden af en lille by, det her Lofer. Og klokken den er 8:30 om morgenen, og jeg tager lige et view rundt her. Blå himmel, det er lige sådan, vi gerne vil have det. Og vi kører lige rundt og kigger her. Ser sceneriet, det er jo helt vildt flot. Fantastisk. Det er noget med, at man kan dreje på den her klap, så kan den filme sådan forskellige ting. Ja, det skal jeg nok få lært på turen. Tak. Ja, jeg er stadigvæk sådan en learner. Jeg har lidt svært ved at se, hvad det er, jeg filmer. Det er, jeg har ikke lært kameraet at kende. Men måske filmer jeg ned på bilen. Ellers så prøver jeg lige at køre rundt. Det her, det er vores værelse. Det er Michaels værelse. Vi kigger rundt her. Og så ser vi altså et panoramaudsigt. Det er her, vi bor. Det er jo simpelthen. Jamen, kan man ønske mere? Ikke det, jeg vil have. Så nu kommer Michael. Og jeg kan ikke se ham nogen steder i linsen eller i displayet. Jeg ved ikke lige, hvad jeg går forkert. Jo, nu kommer han i displayet. Han kommer gående der. Og jeg tror, han er nede og hentet et par colaer til os. Jeg ved ikke, om det er colaer. Men han snakker med sig selv, kan jeg høre. Så vi slukker her. Ja, vi går lige inden for et øjeblik, og der har vi så vores Einzelbettzimmer. Ja, det er jo sådan en sandhed med modifikationer, for der er jo der trods alt en dobbeltseng. Og der er også til lidt underholdning senere på dagen, hvis vi føler for det. Hvis vi har tid, har vi toilet med brugskabine, og selve toilettet, det har man lukket inde bag en dør. Og det er der måske nogle vigtige fornuftgrunde bag. Det lyder rigtigt. Ja, og der har vi vores ven Michael. Han er jo, som vi alle kan se, nybegynder. Havde han nu heddet Günther, havde vi bare kaldt ham nybegynder. Men han hedder Michael, og det er for så vidt også okay. Han knapper alt, hvad der kan knappes, i frygt for,
at få sne ind utilsigtede steder. Så vi glæder os, Rune og mig. Det er Mousgaards debut. Det går strygende. Jeg prøver at holde kameraet stille, fordi der er zoomet her. Kraftigt. Det skal jo filmes. Det kan bruges imod ham senere. Vi zoomer lige lidt ud igen. Så kommer han. Ja. Og så snuder han ind imod hinanden nu. Eller fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud, så stopper du. Jeg skal lige huske at dreje kameraet. Ja, det er jo, han står op endnu, det er jo helt fantastisk. Manden står endnu. Det er forrygende. Og der har vi manden igen. Han kæmper sig frem. Han angriber løjpen. Og han foretager en hasarderet overhaling. Ups. Ja. Eller gjorde han. Ja. Vi er klar med et nyt kamerahold her. Så hvis du vil fortsætte hvis du lige vil søge at fortsætte, så har vi lidt til arkivet. Billedarkivet her. Det ser godt ud, du. Det hvide på ryggen, er det sne? Ja. Det går godt, vil jeg sige. Yes, det gør. Ja. Er det begyndelse at svære? Ups. Og der kommer manden. Det er ikke den forreste, nej. Det er den bagerste, men han kommer. Der kører vi. Og det er stadigvæk første tur ned ad løjpen. Jeg drejer en gang. Hallo. Der var vi. Og vi kører. Så vælter det lige. Hallo, mein Freund. En velfortjent pause her på Fællersbak. Og vi nyder en tallerken würstelsuppe. Und das ist ja gut hier. Vi skal lige interviewe Michael. Michael, hvordan går det her første dag? Nu er jeg stort næsten 50 meter uden at vælte. 50 meter uden at vælte. Og vi har kørt i alt 60 meter. Vi har nok kørt lidt mere. Det går rigtig godt. Det tegner godt. Jeg tror, du vil kunne køre ned på en times tid i løbet af en 7-8 år. Ja, Mousgaard er ikke så gode venner med løjpen lige nu. Jeg vil sige, at han tager sne ind. Og han ved ikke lige, hvordan han skal angribe den, for den er temmelig stejl. Jeg forstår. Så stejl er den. Hvordan kommer jeg dog ned her? Ja, jeg kunne ud i pulveret derude, og så stikker jeg næsten ind. Jeg holder lige en pause, så jeg kan få grinet af. Så er vi på ret køl igen.
Men hvor længe? Jeg spørger bare. Ja, klokken er 5, og jeg kan kun sige, at det er godt, der er længe lyst. Det er en god ting. Så vi skal nok ende med at komme ned en dag. Der er også en mulighed der. Man tager ikke benene på nakken, men skiene på nakken. Ja, det er virkelig svært at holde kameraet stille, når man griner. Du skal nok få mig en anden dag. Flot ser det ud. Nedad går det. Vi er på vej mod målet. Parkeringspladsen. Tak. Det har manden forstand på. Han kommer jo humpende herhen. Grundet ham har vi lukket, Mathias. Ja, der er sidst en DNA. Jamen, jeg siger velkommen, Michael. Hvad er det sagen er, vi får? Spændende stiger. Ja, så er det så en ny dag. Torsdag. Og det er jo vildt flot. Fantastisk vejr. Det må man sige. Og klokken den er 8:30 om morgenen. Skal vi lige se, hvad natten har bedrevet her. Og en ordentlig istapper. Det er da helt vildt. Ui. Jo. Morgen, Morsgaard. Godmorgen. Jeg synes, du er i dit pæne tøj i dag. Jeg er altid pænt tøj. Hvad skal der ske i dag? Jeg er på ferie, jeg skal se fjernsyn hele dagen. Du skal se fjernsyn. Der går der også et hyggeligt program med hvad hedder sådan noget? Skiinformationer. Ja. Ja. Det er sådan, jeg ved alt om det til næste gang, jeg skal på skitur. Næste gang? Bliver der nogen næste gang? Ja, det gør det. Nå, det gør der. Det gør det. Jamen, det er godt. Men det er jo noget med et knæ. Det er jo noget med et knæ. Ja. Så det med en bedriver dag 1, det kan få konsekvenser dag 2. Det kan i hvert fald. Ja. Nå. Men vi får dagen til at gå alligevel. Ja, i dag der skal vi ud og køre en lille tur. Og nu ringer min telefon, så vi holder en pause. Ja, som jeg vil sige, vi skal ud og køre en lille tur i snevejret i dag. Og jeg har sat Michael på arbejde. Vi skal have rengjort bilen. Det er snevejr i dag, og vi kan lige kaste blik op på vores hotel. Sådan ser det ud, når det sneer hernede. Det er jo imponerende. Og vi har øller i bilen og sodavand, og de er meget, meget kolde. Det fryser jo 9 grader, så det er med is. Der behøver man ikke at komme is i bagefter. Men åbenbart så holder dåsene til det. Men det er jo enestående. Det er så vores vej. Nu er vi på vej væk fra hotellet. Jeg har kun filmet en lille smule, men det er meget langt. Ja. Der står folk og bakser med kæder. De er ved at tage med. Vi kommer her uden kæder. Det er også Morsgaard, der kører jo. Hvad skal vi med en kæde, når vi kører i en alpeslæde? Siger vi så. Det er noget tågedag og snevejr og ting og alting.